Så har jeg samlet den overdreven fede, tonsersublime, turbo-overbladet og alt omfattende, kvalitativt strætomme, max-ambitiøsende, uovertrufne, standardhævende og skældsættende, mesterligt indpakket, piratfristende, lommepenge fra røvende, mageløse, julemandel, for ikke at tale om fødselsdagsgave, succes-garanterende. Byttemærke, skråstrækvitteringer, pumpering, alt dis og fløde, ja, I vil nærmest til skamme gøre det. Skådæsel, amatør, Zulu, Kumagarugis, en gang for alle på plads og til vægsættende. Absolut rørlig, ærefrygtindgydende, 100% hjemmelavet, komplet undgåelig. Igennem 18 års hårdt arbejde i eget ansigtssvid, ude på noget tænkt tidspunkt har jeg sprunget over, hvor gader var lavest, møjsommeligt udviklet og helt nænsom destilleret. Lovknask, opfuglet lattertårer, enkelte sted i Jylland blot små lune smil frembringende, svært underholdende, og efter længere tids pladeselskabspres op en kunstners pension, så vil argument om sider udkommende. For det ellers obligatorisk og ikke tidligere udgivet bonusfeatures samt must-have collectors item-agtige super sjældne og tophemmelige ekstra optagelser. Fuldstændig blottet, men der også i forvejen med svedte anmelderros materiale til bristepunktet proppet over herremester. Total mega giga monster psykofråder optur stand-up DVD.